Du har løbet hver dag i 40 år. Ja. det lyder så vildt at sige det. Men, og det virker som om, du ikke har tænkt dig at holde op. Og du har gjort dig nogle tanker om det. Altså, hvor lange distancer løber du i dag? Hvilke nogle distancer kan du bedst lide? Jamen, nu snakker vi bare om min træning, ikke? Ja. Jamen, det som der fungerer rigtig godt lige for mig lige nu, det er egentlig at tage til Randers, inden jeg skal møde på arbejde, og så lige tage en 4-5 kilometer på sådan en rigtig feel-good rute, hvor det går ned ad bakke, og jeg kan gå op ad en trappesti, og så, ja, den er rigtig god, fordi så er jeg på, når jeg skal have eleverne, og jeg behøver ikke den der halve promille alkohol, jeg kan bare køre på mine endorfiner. Altså, vi har faktisk ret meget fokus på FN's verdensmål for en bæredygtig udvikling, og det er min måde at forebygge udbrændthed og sådan noget. Okay. Så det er nok den vigtigste ting. Så kan det også godt være, at jeg tager en lille tur, når jeg kommer hjem. Har du nogle gode råd til dem, der lige er begyndt at løbe, eller dem, der overvejer deres løb, altså som går og tænker over, hvad har jeg egentlig gang i? Ja, altså, jeg vil egentlig anbefale, at man laver en lille daglig dosis, og så kan man altid bygge ud, men vær tilfreds med det. Og pas på med ikke at sige, at jeg skal hele søen rundt, eller den skal absolut være 10 kilometer. Altså, det må også godt være mindre. Du løber også kort ture. Jeg løber bare ret mange kort ture. Okay. Det holder jeg. Der vil jeg bare sige, det der med endorfinerne, det virker lige snart, du begynder at svede lidt. Peter, så, hvor skal du løbe i dag? Jeg skal ned på Brabrandstien. Selvfølgelig. Ja. Jeg har faktisk været der lidt i morges. Du har været lige efter det regnede. Der var jeg ude, og det var rigtig godt. Og så siger de, at solen den kommer, det siger du jo. Jamen det har meteorologerne lovet. Ja, der har jeg en aftale med en god kammerat. Så skal vi lige have 6-7 kilometer. Ja. Det var fantastisk, at du ville komme forbi her. Tillykke med din bog, Jørt. Ja, bogen hedder Hvor er vi nu? Glem fra en løbers univers. Peter Troldborg, tak fordi du var her. Tak fordi jeg måtte komme.